Goddag og velkommen til Cluedo Live. Vi er jeres kommentatorer Gertrud og Gerda. I dag følger vi oberst Sennepsgul, frøken Purpurrød og pastor Grøn, som skal dyste mod hinanden i en Cluedo-match. Og der er der en smuk vending fra oberst Sennepsgul. Så er det vist mig. Og nu er det jo så frøken Purpurrøds tur. Det bliver spændende at se, om hun kan nå ind i et rum. Det må vi håbe, hun gør. Nej, det var ærgerligt. Vi kan se, at pastor Grøn tænker meget over dette træk. Så, nu går han. Hvor langt når han? Nej. Nu er det så oberst Sennepsguls tur. Ja, spændende. Hun er nået ind i et rum. Han er... Jeg tror, jeg tager kniven. Og det er her Blomme. Jeg kan ikke nå ham. Sådan der. Hvad siger I til det?